Velkommen til telefonsvareren. Indtal en meddelelse efter klartonen. Hej Mark, det er Madsen fra Daisy i Svendborg. Jeg vil egentlig bare ringe og høre, om du var klar til på fredag. Men giv mig et kald, så snart du har muligheden. Hej! Og nu bevæger vi os så ind fra vores rock- og roll-afdeling og ind mod vores nightlife. Nightlife er det her sted, hvor vi typisk har liveartister. Lidt ligesom vi faktisk her på fredag har Johnson på øjeblik. Og se hvem der er, der ringer. Nå, vi må lige tage den op på et andet tidspunkt. Ja, Mads. Det er Johnson, baby! Ja. Hey, forstyrrede jeg før? Fucking bare fortsæt mig, du bagler! Ej, helt ærligt, mand. Hvad laver du? Jeg bagler, baby! Er det rigtigt, eller hvad? Tror du ikke på mig, kan du bare spakato? Fair nok. Jamen, jeg skulle egentlig bare høre, om du havde et show klar til på fredag. Jeg sørger for, at ejeren ikke kan lukke flere folk ind. Så hvad, du kommer altså og vælter hele hytten, eller hvad? Der er ikke et øje tørt, og masser af trusser på lagenet. Det lyder godt. Har du fået styr på sættet og så videre? Yeah. Jeg stopper ikke, for jeg ligner Morten og Peter! Nice. Lige præcis som vi kender dig. Hvad skal der stå klar til dig på bordet og så videre, når du ankommer? Ginger ale og Grey Goose, man, det er det nye! Det kan vi sagtens klare. Og ved du hvad? Vi har også bare bestilt Red Cups til alle mand i hytten. Jeg kan ikke købe nogen siger, for musikken er alt for høj. Jeg siger, vi har bestilt røde kopper til alle mand i hytten. Hallo? Hallo Johnson, kan du høre, hvad jeg siger? Hallo? Okay. Nå, hvor var det, vi kom fra? Lad os fortsætte.